Salomons visdom, ordsprogenes bog, kapitel 3, anden del her. Og det er kapitel 3, versene 9, 10, 11, 12. Ære med din forstand, Herren, med første grøden af al din avl. Der fyldes dine lader med korn, dine perser svømmer over af most. Min søn, lad ej hånd om Herrens tugt, vær ikke ked af hans revselse. Herren revser den, han elsker, han straffer den søn, han har kær. Og jeg sagde sidst, at vi er inde i et religiøst univers, og vi taler med kong Solomon her, der var en af de gamle jødiske store profeter og konger, som var givet meget stor magt, og som i dag er meget kendt i religiøse kredse. Men vi lever i en tid, hvor det religiøse sprog har forandret sig, og hvor nogle af ordene og begreberne ikke rigtig giver mening på samme måde. Jeg har udvalgt nogle ordsprogene at fortælle om, fordi mange af dem, der er en del af dem, der er gentaget sig bare med forskellige ord. Det er som om, man har samlet forskellige ordsprog og sat dem ind efter hinanden og tillagt dem kong Solomon. Det ved jeg ikke, jeg er også lige glad, men jeg prøver at finde visdommen i den bog, der synes en af de mest centrale bøger i verden, nemlig Gammeltestamentet, Moses og de gamle Torah-skrifter og hvad der følger deraf. Altså jødernes gamle bog. Og dens visdom har også spejlet sig i både kristen og muslimsk kultur, og vi ser også, at den har noget effekt også i dagligdagen, selv i de sekulære samfund. Jeg har udvalgt nogen, jeg synes, ud fra mit humane sind, virkelig kan virke nyttig for mig som menneske. Og der har jeg valgt versene 5-12 i kapitel 3. Og i 6, 7, 8, 9, der er der 9-12, der er det her med ære med din velstand, Herren. Altså det vil sige, hvis du får givet en masse ting, så skal du huske, at det er noget, du skal give noget godt af. Du må ikke bare beholde det hele selv, men du skal med første grøden af al din arv ligesom give godt. Og på den måde vil Gud ligesom også velsigne det, du har. Og det er meget, meget, meget underligt i ren materiel økonomisk forstand i vor tid, at folk, og også i gammel tid, at folk tænker, kan det virkelig passe, at det jeg har fået, eller det jeg har arbejdet mig frem til, det er noget, jeg skal give noget af. Og at hvis jeg giver noget af det, så vil mine lader fyldes med korn, og mine perser svømme over med most. Ha, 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 hvor er det bare komisk. Altså, forstanden siger os, det passer ikke det her. Men troen fortæller os, at det er nogle af de her skjulte kilder til visdom og velsignelse, som mennesker er nødt til at gå ind i. Altså man kan forestille sig en umiddelbar verden, hvor man ser det materielle omkring sig, og kunsten i at agere der, ikke, er jo baseret på alt det, vi kan se og høre og tælle. Og hvis jeg har 20 kroner i lommen, så er det 20 kroner, bruger jeg 7, så har jeg 13 tilbage. Længere er den ikke. Men så er det som om, at i den religiøse verden, i den skjulte verden, vi ikke lige kan se, sådan en lidt magisk verden, der er det, at hvis jeg med de 20 kroner giver 2 til den hjemløse dreng eller den fattige, så er det som om, at jeg får en større velsignelse i de 18 resterende, jeg har tilbage. Det er som om, der sker noget i min psyke, der gør, og også i tilværelsen omkring mig, der gør, at de 18 pludselig rækker meget længere. Eller jeg føler, at jeg kan købe en masse for dem, som jeg er tilfreds med. Så det er som om, det hænger meget på psyken og nogle mekanismer, der er skjulte for vores øje, og som vi kun kan opdage ved at tro, ved at overgive os til tanken om, at alt, hvad jeg har fået her, er bundet til den her kraft, som jeg talte om i første afsnit, om det, de kalder Herren, om Herren mener de Jahve eller Gud, eller Gud Fader. Men jeg kalder det den alvidende, den almagtende, alevnende kraft bag universet, lyset bag det hele, den store guddom. Hvis vi tror på den guddom og føler, at der er nogle hemmelige kilder til velsignelse, vi ikke kan se, og at verden og tilværelsen kan forandre sig i kraft med det, så er det som om, vi åbner nogle magiske kilder til at mærke det her. Mærk forskellen på, at lidt kan række til meget, og at meget egentlig bare kan svinde ud af hænderne på os, uden at vi mærker det, alt efter hvor velsignet det, vi har, bliver. Og det har vi jo ikke styr på. Vi mærker det bare. Vi føler, at der er nogen, der simpelthen har meget, men de føler sig fattige, og deres sjæle føles grådige efter mere og mere og mere, og de kan aldrig blive mætte. Og så er der nogen, der har lidt og føler, at de er verdens rigeste. Og det er den magi, der ligger gemt i tilværelsen, som også desværre er forsvundet fra mange menneskers forståelse
og forståelseshorisont i dag, det er jo det her med, at lidt kan faktisk række til meget, og at hvis man gør godt med det, man har, eller tager del af det, man har og giver, så er det som om, der sker noget, noget godt. Sådan er det i hvert fald her. Her er logikken, at det er sådan, det sker. Det kræver tro, og det kræver en tillid, og det kræver, at man forsøger. Og så kan man så selvfølgelig tænke, jeg har nogle gange givet og været god, men alligevel er jeg blevet ramt af ulykker, og jeg har tabt mine penge, og jeg har ikke mere tilbage. Langt de fleste vil sige, at det passer ikke. Der er virkelig mange mennesker, der lever på den her velsignelse, og de føler, at når vi opfører os virkelig godt med det, vi har, så rammer ulykkerne forbi, så sker de ikke. Men alligevel sker de nogle gange, og her kommer vers 11 lidt ind i billedet. Min søn, lad ej hånd om Herrens tugt, vær ikke ked af hans revselse. Den synes jeg er tung, og den er lidt svær, fordi der er ikke nogen af os, der kan lide det her. Jeg kan ikke lide det. Min frie sjæl inden i mig siger til mig, hvad er det her for noget? Herrens tugt og revselse, altså hvad er jeg? En træl, en slave? Hvad er det her sadomasochisme? Hvad er det? Hvad er der i gang her? Og selvfølgelig er det her de gamle begreber for tugt og revselse, som jeg også talte om i første del, der er ligesom kommet meget ud af vores forståelse i dag. I gamle dage forstod de dem, sådan som jeg har læst mig frem til og fornemmet. De forstod dem lidt i et andet lys. De forstod dem sådan, at jamen, Herrens tugt og revselse, det er ligesom i rettesættelse. Det er en måde at holde dig på alt det, der er godt for dig. Og hvis du insisterer på at gå ud eller springe ud af banen, så at sige, jamen, hvis du så er elsket nok, Herren revser den, han elsker. Han straffer den søn, han har kær. Hvis du er elsket nok af Gud, og han straffer den søn, han har kær, så skal du kun være glad, hvis du bliver irettesat og ikke bare bliver glemt og forladt på din afveje. Sådan læser man de her religiøse bud, og sådan lever man med den religiøse forståelse af, hvordan man forholder sig. Og derfor virker religiøse mennesker skøre i ikke-religiøse menneskers øjne, fordi hvad er det, de gør, og hvad er det, de accepterer, og hvorfor tolker de alting som om, at Guds hånd nu har blandet sig og vil tage fra dem? En helt sekulær vil sige, hvis jeg har givet almisser, og jeg har hjulpet fattige, og jeg har gjort et eller andet godt for familie eller andre mennesker eller sådan noget. Og alligevel skete der en ulykke, den ramte mig der, og jeg følte pengene svinde ud af lommene på mig, jeg blev endda fyret fra mit job. Hvordan kan det hænge sammen? Og så kommer det her vers og siger, jamen, der er noget galt, du bliver irettesat her. Der er et eller andet galt, enten med din intention, eller din måde at ligesom forholde dig til livet på, eller nogle andre skjulte fejl og mangler, du har gjort, som gør, at Gud rækker hånden ud og irettesætter dig, så du virkelig kan blive et ordentligt, dybt og vist menneske. Det talte jeg om, da jeg talte om Job og Jobs historie, og lave nogle refleksioner, eksistentielle refleksioner over den modenhed, han opnår der. Det kan man så gå over og høre for sig selv. Men her er det igen det samme, at du skal ikke være oprørsk mod Herrens tugt eller revselse, og han revser den, han elsker, straffer den søn, han har kær. Så det er lidt et forhold ligesom en gynge, hvor du på den ene side får givet nogle ting, og med de gode ting kan du gøre endnu mere godt for dig selv ved at give af det bedste, du har, og lad det ligesom gå videre til nogle andre. Jeg kan også se den sociale mekanisme i den her opfordring, og det vil sige, at man tager vare på hinanden i samfundet og på andre mennesker, så ikke få har for meget, og mange har for lidt. Det er også meget smukt. Og så kommer den der revselsesdel, som jeg stadig finder meget irriterende og pigerne, men jeg forholder mig til den ud fra, hvordan de religiøse ligesom forstår den, altså den religiøse mentalitet. Og det er den Solomon ligesom giver udtryk for her. Og det er jo, at hvis det går galt, så er det fordi, den her Gud har øjnene på dig og vil gerne have dig der, hvor han elsker at have dig og give dig dit velsignet og lykkelige liv. Men du bliver ved med at træde udenfor, du bliver ved med at gøre noget, der gør dig uværdig. Og ifølge Guds ligesom måde at gøre ting på, så er du nødt til at blive rettesat. Det er i hvert fald den visdom, der ligger i det her. Så kommer 13, vers 13, som jeg elsker. Lykkelig den, der har opnået visdom, den, der vinder sig indsigt. Og den synes jeg bare simpelthen er en kerne i skolevæsen, i motivation, i alt, hvad man ligesom
kan sige til mennesket, at det skal gøre i sit liv. Og det vil jeg snakke om i næste afsnit.